Today I don't feel like doing anything. Jeg skal fortælle jer lidt om embryonets udvikling fra første til 4. uge. Det første, der sker, det er en fertilisation, og det er, at ægcellen, eller sædcellen kommer ind i ægcellen, og ægcellen, det er jo en rund kugle, hvis man kan sige det. Og kugleoverfladen, den bliver hård, når sædcellen er kommet ind, og den danner så zona pellucida, som er den, vi har mærket her med rød. På anden dagen, der har cellen delt sig. Den måde, cellen deler sig på, det er ved mitose, men det er en speciel form for mitose, fordi den har ikke nogen G1 eller G2-fase. Det vil sige, at den vokser ikke imellem hver celledeling. Og her på anden dagen har man så tocelleslægte. Og så på 3. til 4. dagen, der har den delt sig så meget, at den er blevet til omkring 16 til 64 celler. Og man kan sige, at den begynder at have en pladsmangel inde i den her lille kugle, fordi der er simpelthen, den har delt sig så mange gange. Og det den så gør, det er at lave en kompaktion, så det vil sige, at de her celler, de ligger så anderledes, sådan at de kan bedre være derinde. Og det sker i forhold til, at nogle af cellerne de er konkave, og nogle af dem er konvekse. Så derfor kan de ligge så meget mere, og det kalder man så også kompaktionen. Og den sker, ja, lige før, at den bliver til en morula. Og man siger, det er en morula, når den begynder at have de her 16 til 64 celler indeni. Og grunden til, at man har kaldt den en morula, det er fordi, at det godt kan ligne et morbær. Her på 4. til 5. dagen, der bliver embryonet til en tidlig blastocyst, og det gør den ved, at den her, vi før havde den her zona pellucida, som var den her hårde skal uden omkring selve cellerne indeni, den går i opløsning, og så de her celler indeni, de går ud, og så danner den her en kugleoverflade, samtidig med, at indeni der bliver dannet en lille bold inde i den her kugle. Og det er så henholdsvis de ydre celler, som danner trophoblasten, og indeni der har man så embryoblasten, som bliver dannet af de indre celler. Og samtidig så sker der også det, at det her hulrum, der så sker, der bliver trukket vand ind, og derfor bliver der dannet den her blastocyst. På 5. til 7. dagen, der sker der en implantation af den her blastocyst i endometriet. Endometriet er en slimhinde, der beklæder livmoderen. Og det der sker, det er, at den her blastocyst, den laver sådan nogle fangearme, der går op og sætter sig fast i endometriet. På 8. dagen, der sker nidationen, og det er simpelthen indlejring i endometriet. I forhold til den sidste tegning, hvor at blastocyten lå uden for endometriet, så går den simpelthen ind i endometriet. Så det vil sige, at vi har simpelthen livmoderen herude, mens vi har den her slimhinde, endometriet her. Så det vil sige, at den går simpelthen ind i det. Og rundt omkring, inde i endometriet, der danner den trophoblasten, den danner 2 lag. Den ene lag, det her lag, det hedder cytotrophoblasten. Det har rigtig, rigtig mange celledelinger. Og det gør, at det giver celler til det yderste lag, som er syncytofoblasten. Og det gør den simpelthen fordi, at syncytofoblasten ikke selv kan lave celledelinger. Så der skal den her fusion op til syncytofoblasten til, for at syncytofoblasten den kan vokse. Og syncytofoblasten, det er egentlig bare en stor celle med mange cellekerner. Inden i de her 2 trophoblaster, der sidder stadigvæk den her indre cellemasse, men den har bare differentieret sig til 2 cellemasser. Et øverst epiplast og et nederst hypoplast. Altså den blå, det er epiplast, og den grønne hernede, det er hypoblasten. Og den her epiplast, den sidder fast på hypoblasten, men den går også op og sætter sig fast heroppe på
cytotrofoblasten. Og indeni, der kan man sige, det er ikke 2 skiver, som man ser, fordi det er stadigvæk rund, men indeni den her en, der bliver dannet, det er starten til dannelsen af amnionhulen. Her på 9. dagen har vi den trofoblast med lacunaer. Og lacunaer, det er de her store hulrum, som I kan se. Hulrummene, de opstår ved, at de her vakuoler, som er rundt omkring, som kan man sige, små hulrum, de bliver så mange af dem, at til sidst danner et stort hulrum, altså de her trofoblastiske lacunaer. Hvad man også kan se her på 9. dagen, det er, at de 2 trofoblastlag er blevet større, og med det er det her epiblastlaget, det er også blevet større. Det vil sige, at det har også ført til, at amnionhulen er blevet større. Samtidig så den her hule hernede, den er også blevet større. Og med det, der sker der faktisk også det her på 9. dagen, at den primitive blommeslip bliver dannet. Og det sker ved, at de her hypoplastceller, de går ud her, ned og rundt, og så danner de den exosølommembran. Exosølommembran, kan man også sige. Og det er den her hinde, der ligger rundt om blommesækken. Og nede i bunden, altså ud mod livmoderhulen, der har den dannet en prop. Og den prop, den kalder man fibrin coagulum. Op til nu, der har trofoblasten jo indlagret sig i livmoderen, i livmoders slimhinde. Men grunden til, at den ikke er blevet afstødt som ved almindelig menstruation, er, at allerede på 6. dagen, hvor den kom ind i endometriet, så danner den et hormon, HCG, som egentlig gør, at den ikke bliver afstødt. Og det er det her hormon, man kan måle i graviditetstest. Så det er også grunden til, at man ikke kan teste for graviditet før efter cirka en uge. Ja. Men her på 12. dagen, der har den jo haft de her 10. og 11. dagen til at vokse rigtig meget. Og her på 12. dagen, der er den vokset så meget, at de her lacuner, de er kommet så langt ud, at de er kommet i kontakt med det maternelle blod. Og så sker der det, at lacunerne, de bliver simpelthen badet i det maternelle blod. Som I kan se her rundt om, så begynder det blodet at løbe ind i de her lacuner. Det der også sker på 12. dagen, det er, at der bliver dannet den her ekstra embryonale mesoderm. Og den bliver dannet mellem blommehinden rundt her, og cytotrofoblasten, som er herude. Og den bliver dannet ud fra blommehindens celler. Og den går så op også omkring epiblasten herom og danner sig. Og det er, der er sådan nogle små huler i, hulrum i rundt omkring, og det er lidt løst og så. På 13. dagen, der har vi en uteroplacentær cirkulation anlagt. Og det betyder egentlig bare, at vi får anlagt en måde, hvorpå at embryoet kan få næring fra morens blod. Og det sker ved, at man får anlagt de her primære villi. Det er først, når de kommer op og bliver til tertiære villi, at den egentlige cirkulation begynder. Men man har anlægget til det her. Og det sker ved, at det her ekstra embryonale membran, sammen med cytotrofoblasten, altså den herude, går op og laver de her arme op i syncytotrofoblasten. Og meningen med den senere hen er egentlig, at det her maternelle blod så kan komme op og ligge omkring, og ligesom i lungerne, så kan vi udveksle næringsstoffer ved hjælp af gasser og så videre. Den her ydre ekstra embryonale membran, den hedder også den ekstra embryonale somatopleuriske mesoderm. Mens den indre, hvis man kan sige her, den hedder den ekstra embryonale splanknopleuriske mesoderm. Og det er egentlig bare for at sige, at den her
ekstra embryonale membran, den er delt op i 2. Og indeni her, der har man selve, ja, det der bliver til fosteret, altså embryonet. Og den har så dannet sådan en udløber, som er så exocoelom-cysten, ligger der. Og det, man kan sige, det er her, der får man differentiering mellem embryonet og moderkagen. Det er sådan, der den endelige differentiering begynder. Og den her hule herude, den kalder man så skronion-hulen. I forhold til den her, som vi snakkede om før, på 13. dagen, så grunden til, at den her blommesæk nu er blevet så lille, det er, at den her exocoelom-cyste, det er en lille del af blommesækken, der er blevet snappet af og indlejret hernede, i stedet for heroppe. Og det man så kalder den her, det er den infinitive, eller den sekundære blommesæk. Og den er så mindre end den primære blommesæk, som vi havde før. Og hvis man sådan, den her op, det er en skive, og på 14 dagen, der skal se den skive ud, som hernede. Og det I kan se på den her tegning, det er heroppe, den her, der går rundt her, det er egentlig sådan, ja, 2 kugler, hvis man kan sige det, der sidder oven på hinanden, og indimellem, der har man hypoplasmen og epiplasmen. Den øverste, der har vi så, det, hvis man skal igennem, så har man hvad hedder det nu? Jeg har så har man amnionhulen øverst, så det, og så har man så, ja, korionhulen nederst, eller blommesæksvæggen. Og inden imellem her, der sidder så hypoplasmen nederst og epiplasmen øverst. Det man så kan se her på 14. dagen, det er, at man egentlig kan se, hvor sidder hovedet på embryet, og hvor sidder halen på embryet. Og det kan man ud fra heroppe, der har vi den her hæften, man kalder det også klipsen, imellem de her 2, epiplasmen og hypoplasmen. Og den kalder man så membrana buccophorygea. Ja. Det er i hvert fald der, hvor anlægget til hovedet kommer. Fordi det er anlægget til munden, man ser der. Hernede, der har man promiscuofuren, og det giver anlæg til ryggraden senere hen. På 15. dagen, så har vi, får vi etableret, hvilken side der skal være højre, og hvilken side der skal være venstre i embryonet. Det er lidt sådan uklart om, hvordan højre siden bliver dannet. Men det man ved omkring, hvordan venstre siden bliver dannet, det er, at hernede ved den primitive knude, som er hernede, der sker der nogle udskillelse af nogle vækstfaktorer, eller nogle, generelt bare nogle faktorer. Og den første, der er udskilt, det er FGF8, som får ført til aktivering af den her nodalen. Og nodalen sammen med den fører også til aktivering af hernede FD20. Og begge de der 2 faktorer fører så til aktivering af PIT-X2. Og alt det til sammen med, vi har også en LEFT1, fører til, at den senere hen kan gå op og danne centralnervesystemet. Det kommer vi til senere hen omkring dag 19. Så er vi kommet til dag 16, og her begynder gestulationen. Og det der begynder, det er egentlig bare, at vi har nogle celler, der begynder at vandre fra epiblasten af. De første celler, de vandrer herfra, og så vandrer de egentlig bare op mod hovedenden og sætter sig der, for at de senere hen skal blive til hovedet og så videre deroppe. Men så har vi også de her præ-notokor-celler, som vandrer ned i ned i den her primitive fuge, og på dag 17 kommer vi ind på, hvad det har betydning. Så det vi egentlig har, det er en masse celler, der vandrer på epiblasten.